Jo, vi konstaterede jo vores tag helt fra 72, det ikke var rigtig tæt mere. Og det var ubehageligt, hver gang der kom kraftige regnbyer, og det få steder dryppede ind igennem. Og derfor så var det tid til at få det skiftet, det er også 40 år siden snart. Så vi besluttede for, at vi ville have den sikkerhed at få et nyt tag. Ja, altså, vi ville jo gerne have en tagtype, der klædte huset. Vi havde tegltag tidligere, og det måtte også gerne være noget, der lignede tegltag, men ikke nødvendigt skulle være tegltag. Der skulle også være et tag, som konstruktionen kunne bære. Så derfor var vi interesseret i et let tag. Vi har set hus omkring os blive renoveret med et sort tag, så vi synes, det klædte det gule mursten pænt. Som modsætning til tidligere var mokkafarvet, så ville vi gerne have et sort tag, og vi synes også, det blanke look, som Dekra elegance havde, det var noget, der klædte vores hus. Vi var klar over, at vi ville ikke selv forsære os det, så vi skulle have fat i en håndværker, der skulle gøre det, ikke? Og det skulle være noget, der kunne udføres uden hele huset blev splittet ad, og haven blev ødelagt. Så det var der noget, vi overvejede meget i vores beslutning om, hvad vi skulle vælge. Vi undersøgte jo lidt håndværkerne i området og blev enige med os selv om, at vi ville vælge en dekratagekspert, som måtte formodes at være mest kvalificeret til at montere dekratag. Og vi så jo annoncerne i blandt andet Idenyt, og der valgte vi så den lokale dekratagekspert. Når man foretager sådan en stor investering som et nyt tag i et hus, så er man jo interesseret i at have en sikkerhed. Og det er da en vigtig ting, at både materialer og udførelse er dækket af en god garanti. Vi har været utrolig glade for vores dekratag lige fra dag 1. Og i de senere år, hvor vi har haft de der meget kraftige regnskyl i Københavnsområdet, der må vi nok sige, at det er en tryghed at kunne sidde her og vide, at der kommer ikke en dråbe igennem.